heste skal måle. Henrik, du kan igen. Jeg er ikke så god til det. Holder det her, hvor der fisken lige skal ligge. Bare lægger nok over bænken. Hvad hedder du? Det ser lækkert ud. Oliver. Oliver. Men det var min onkel Philip, der fangede den. Er det Philip? Og Philip han er voksen jo, ikke? Ja. Ja. Og den er... Nu lød den du. 49. 49. 49. 49. Ja. Skal han sættes ud, eller skal I beholde den? Bare beholde den. Ej, skal han ikke ud igen? Det synes Til jeg. at være det. Så skal jeg nok snakke med Philip så. Det er jo synd for den. Den kan fanges igen, jo. Skal vi sætte den ud igen, eller skal I beholde den? Det ser det ud. Så sætter vi den ud. Så det tager vi lige filmer her. Hov. Lad til at løbe den der. Det er sjovt, de skal lige hjælpes.